Til dagens øvelse, der skal I bruge to karklude. Vi skal nemlig lave mountain climbers med de her karklude. Så jeg starter med at placere den i gulvet. Og så skal jeg sætte fødderne på den. Jeg placerer selvfølgelig også hænderne i gulvet her. Og det jeg gerne vil med den her øvelse, det er at jeg spænder i maven, så mine skuldre og hofte bliver samme niveau, mens jeg så bevæger benene. Og jeg tænker knæ op mod albue, hver gang jeg så bevæger det ben skiftevis. Hele vejen igennem, som sagt, spænder i maven. Holder skulder og hofte i samme niveau. Så det var mountain climbers med kaffe ud.